Søren Pallesen, det lugter lidt af forår i dag her på Sydbank Arena. Vinteren strabasser er over. Sæsonstart på lørdag med Kolding Boldklub. Hvordan har de sidste 5-6 uger i opstarten været? Jo, men det har selvfølgelig været rigtig dårligt vejr. Mange træningspas, og det er sjovere, når det er godt vejr at komme ud og træne. Men omvendt, så ved vi, det sådan, det er, og sådan har det også været i år. Ja, men alligevel stor opbakning. Ja, altså det er jo det, der er dejligt ved at være i Varde og ved at være sammen med den her trup, det er, at de kommer, og uanset hvordan vejret er. Så det er jo det, der gør det sjovt og fedt at være i Varde. I spillede en 6 træningskampe, tror jeg det er. Hvordan ser du dem og udfaldet af dem? Jo, men, men det er jo først efter første træningskamp, man sådan kan sige, om man var klar. Men jeg har en rigtig god fornemmelse, og vi har spillet nogle rigtig fine træningskampe mod nogle rigtig fine modstandere. Jeg synes, vi har vist rigtig gode takter, og sådan, den måde, vi sluttede på i efteråret, synes jeg, vi ret hurtigt har fundet den melodi igen, og jeg er meget fortrøstningsfuld. Truppen hen over vinteren, er der sket noget i den? Er der nogen, der er stoppet, og der er nogen kommet til? Ja, men vi har fået lidt tilgang. Vi har blandt andet fået Lasse Holm hjem fra Aarhus igen, som har været en fast del af truppen ellers, og så har vi jo fået... hvad skal man sige, to nye op fra Jyllandsserien, som har sagt, at de vil give det en skalle, og det har været to rigtig gode bekendtskaber, Victor Hallum og Hovgaard. De har givet den gas, og de kommer til at spille rigtig mange kampe her i foråret, det er jeg ikke i tvivl om. Og så plus, at vi stadigvæk har nogen, Jeppe Aarhus og Fischer, som kommer op til sidst i efteråret. Så det er fedt, at vi kan få nogle af de der, hvad skal man sige, Jyllandsserien-spillere op og give den gas heroppe også, så det er vejen frem. Kolding Boldklub spiller imod på lørdag herude kl. 15. Hvad er dine ambitioner, både for den kamp og så selvfølgelig den sæson, halvsæson, vi går i møde? Jo, altså målsætningen på lørdag, det er jo at vinde. Jeg kan ikke huske, at jeg spillede godt mod Kolding Boldklub. De har en evne til at få det værste frem i os, og det skulle altså ikke ske på lørdag, men vinder vi, så kan jeg næsten leve med, med præstationen. Mm. Vi er 3 i øjeblikket og 10 point, så vi det husker, efter uger og 9 point efter Otterup. Og så er der lidt luft ned til de kedelige pladser. Hvad vil du sige til spillerne? Hvad skal vi gå efter? Jo, men jeg tror, vi vil fortsætte lidt det, vi havde i gang i efteråret, hvor vi måske ikke kom super godt i gang. Og så lige pludselig så blev det bare fra kamp til kamp, og vi glemte lidt sådan at kigge på stillingen. Og det er også det, jeg vil snakke med dem om, når vi sådan skal snakke målsætning nu her op til første turneringskamp. Og så må vi se, hvor langt det rækker. Altså, jeg har en tro på, at vi kan vinde alle de kampe, vi stiller op i. Men omvendt, så ser jeg også Ore og Otterup som to rigtig gode hold. Så det bliver svært, men jamen, vi vil give det et skud. Men du er klar lørdag? Ja, vi er rigtig meget klar. God sæson. Tak, lige måde.